Hey, hey. Jeg vil lige springe på her på en live. Det er helt vildt i dag, så har jeg simpelthen glemt at drikke min morgenkaffe. Hvad skete der lige for det? Så nu har jeg lavet mig en god kop kaffe, og så havde jeg faktisk også glemt, at det er jo Mortens aften i dag. Og her i vores lille familie der, har vi faktisk de sidste 2-3 år fejret Mortens aften med børnene. Så vi læste om Mortens aften, hvorfor er det, vi overhovedet har noget, der hedder Mortens aften, og hvordan startede det, og der har vi en lille historiefortælling. Og så sidder vi der og småser and og kartofler og orange sauce og alt det der lækre. Det havde jeg fuldstændig glemt. Så jeg måtte jo flugt ned og handle i dag. Og derfor kommer jeg på nu, fordi nu har jeg handlet ind. Nu er traditionen sikret her i den lille familie, i det lille hus. Og jeg tror faktisk også, der er en grund til, at jeg går og glemmer at drikke min kaffe, som aldrig er sket, og at det er Mortens aften. Det er jo nok fordi, at jeg har så meget oven i mit hoved. Og en af de ting, jeg har i mit hoved lige i øjeblikket, det er jo, at på fredag den 12. november, der går Greta og jeg på live. Vi plejer at være live inde i vores HeartClub, men vi er jo begge uddannet for HeartMath, og derfor bruger vi jo alle deres værktøjer, og det vil vi rigtig gerne give videre. Så det vi gør her på fredag, det er, at vi giver faktisk dig mulighed for at deltage i en gratis workshop, der var en times tid, plus minus. Vi tager spørgsmål, og vi laver øvelser sammen, og det bliver rigtig forhåbentlig, vores mål er i hvert fald, at det skal blive rigtig hyggeligt og interaktivt. Og man deltager jo på den måde, man har lyst til, så har man ikke lyst til at deltage, så gør man ikke, og hvis man har lyst til at deltage, så gør man det. Men det er simpelthen en workshop, jeg ser frem til, fordi nu ved jeg jo, der er mange herinde, i powergruppen, der døjer med angst og stress og føler, at de har svært ved at finde ud af, hvad det er, der kan hjælpe dem, eller de er i hvert fald nede i energi, fordi de bruger så meget energi på at dele med deres angst eller deres stress eller begge dele. Og derfor så er det her program, den her workshop, den er altså til dig, der føler, du hænger med røven i vandskorben, så at sige, og ikke har særlig meget energi. Jeg vil også sige, at det vi taler meget om på den her workshop, det er ikke kun det vi taler om, men vi taler en del om det, det er det, der hedder modstandskraft. Og hvorfor gider vi overhovedet, som jeg også lige skrev her i overskriften på den her, hvorfor gider vi overhovedet at tale om modstandskraft? Men det gider vi jo godt, fordi det er det, der faktisk er hele humlen i, at du får mindre og mindre angstreaktioner, du får mindre og mindre tankemøller, du får mindre stress. Det vil sige, at du bliver, som ordet i sig selv siger og fortæller noget om, det er, at du bliver mere modstandskraftig. Altså du får mere modstandskraft til at stå mere, du har mere at stå imod med, når du angsten blusser op, eller der sker noget uventet i familien, eller ja, der sker jo alt muligt her i vores liv. Det kan være, at der pludselig er en, der dør, eller man bliver fyret fra arbejdet, eller at man bliver skilt, eller der sker så meget i det her liv, som vi ikke aner en skid om. Og derfor er vores primære opgave, som har ting, vi bakser med i forvejen, det er simpelthen vores opgave her i livet, det er den opgave, vi har fået åbenbart her i livet, det er, at vi skal passe ekstra meget på os selv. Og den måde, vi gør det på, det er simpelthen at sørge for, at vi fungerer på den bedst mulige måde. Hej Lisbeth, fedt du med. Hvad hedder det? Og derfor er det også vigtigt, at hvis du vil deltage, jeg vil også sige, hvis man ikke kan være med på fredag fra 9 til 10, hvis man er på arbejde eller er andre aftaler, så skal man signe sig op alligevel, hvis man vil have den her viden, fordi at der kommer et replay senere på den dag. Så det sikrer vi altså, at alle, der enten ikke kan være med live,
Og det vil jeg altså virkelig anbefale, man er med leje, fordi der får man virkelig noget for maneterne, eller hvad man siger. Det koster jo ikke nogen penge, det er gratis, så man får faktisk ikke noget for nogen penge, fordi du skal ikke betale noget. Men sådan er det jo. Altså, jo mere man deltager, jo mere aktiv man er, jo mere man gør noget, ja, jo mere flere fordele får man også i det. Så det siger egentlig helt sig selv. Jeg vil sige her, det der er lige her, det her, det er faktisk hele manuskriptet. Nu er det ikke for, at vi egentlig sådan sidder og læser op for et manuskript, men du kan godt se, der er rigtig meget, vi har på hjerte her. Og det er altså alt det, vi går igennem på fredag. Og grunden til, at jeg synes, det er noget af det vigtigste, man kan lære sig selv. Det er sjovt nok, bruger jeg det selv, men det er virkelig også det, som har hjulpet mig rigtig meget i forhold til det, du selv kan gøre. Nogle gange skal man også have hjælp fra professionelle. Men det, jeg har fundet ud af i mit liv, det er, at jeg kan gå til nok så mange psykologer og terapeuter, og det skal man også, hvis man har brug for det. Men det, man finder ud af, det er min opgave at hele mig. Altså opgaven, det kan jo godt være, at jeg så kan få en masse redskaber. Det er jo også det, vi giver her. En masse redskaber, en masse værktøjer, du kan implementere her og nu i dit liv. Videoen låser. Hvad betyder det? Nu kan jeg ikke engang se din kommentar. Må jeg lige se en gang. Hvad står der? Kan du skrive lidt mere om, at videoen låser? Det forstår jeg ikke. Kan du sætte nogle flere ord på, hvis du stadig er her, Lisbeth? Lad mig lige prøve at gå ind på nettet så. Hvis den falder ud. Jeg kan ikke se, den falder ud herfra, i hvert fald, hvor jeg sidder. Det kan da godt være. Lad mig lige se en gang her. Det kan jeg ikke lige se. Lad mig se. Nu går jeg lige ind her i powergruppen på Facebook, så kan jeg se mig selv. Nej. Det forstår jeg ikke, at den skulle låse. Fordi jeg kan se, at jeg er live her. Videoen låser. Nå, men det kan jo være dit internet eller mit internet. Jeg ved det ikke, jeg plejer at kunne se. Hvis det er mit internet her, det kan jo også være dit. Jeg kan i hvert fald se, at jeg er på, og jeg taler, og jeg er i levende live, og jeg kan ikke se, at den låser nogle steder her, fra hvor jeg sidder. Men ærgerligt, Lisbeth. Men for at vende lidt tilbage, så er det altså det, vi bliver nødt til at ligesom få ind under huden, at den her helingsproces, der skal ske, den her, og det er ikke sådan noget, når nu skal vi hele os, og så går det hele væk, så har jeg det aldrig mere. Nej. Men det skal jo derhen, hvor det jo ikke forhindrer en i at have det godt, og kan gøre det, man har lyst til. Det har altid været mit mål, det er, det er ikke så meget, at jeg ikke må mærke angsten i mit liv. Det må jeg egentlig godt. Fordi jeg tror altid, den har en stemme, fordi at, der er noget, jeg skal være opmærksom på. Men jeg har altid valgt at sige, at den skal bare ikke være der, hvor den bremser min drømme. Så kan det være, at jeg har fundet ud af via den proces, at virkelig tage stilling til, hvad der er godt for mig. Det har jeg jo aldrig gjort. Jeg har bare gjort det, der forventede af mig, eller det, jeg troede, man skulle. Men jeg er jo et sted i mit liv, hvor jeg virkelig tænker over, hvordan skal jeg skabe det her liv, så det passer til mig. Og til alle mine tics, som jeg kalder det.
det er jo okay, at man ikke, at man har nogle issues. Altså det gør det jo hverken bedre eller dårligere end andre. Det er bare et opmærksomhedspunkt, du har fået her i livet. Og derfor så skal du prøve at gøre det, der er godt for dig. Men jeg vil så sige, at vi kan også rigtig, vi kan gøre rigtig meget. Vi kan implementere rigtig mange gode vaner og gode værktøjer. Og det jeg altid har holdt ekstremt meget af ved HeartMath for eksempel, som jeg underviser i, det er det forskningsbaserede. Det er ikke sådan noget her, om nu gør vi bare det her, fordi vi tænker, det virker. Vi ved, det virker. Vi ved, det virker, og vi ved, det virker på stress, og vi ved, det virker på angst, vi ved, det virker på depression. Vi ved, det virker på rigtig, rigtig meget, fordi det går ind og ligesom hjælper kroppen med at danne et nyt, skabe et nyt grundmønster. Og det hjælper alle værktøjerne. Der er forskellige værktøjer, der har forskellige formål. Det vi går igennem på fredag, det er det mest, det er det første værktøj, man lærer. Og det er fordi, det er det mest simple. Men det er, rigtig, det er et rigtig kraftfuldt værktøj, når man har forstået det, og når man har øvet det nogle gange, og det bare sidder der. Fordi det der er, det der er, altså det vi sådan stræber imod i livet, det er jo, at vores krop og hjerne, og vores fysik, ligesom vores krop, at vores fysiologi og vores psyke spiller sammen. Altså at det er i harmoni, så at sige. Det er egentlig det, der er formålet i at skabe så meget harmoni inde i os, så alle vores kropsprocesser og hjerneprocesser, det fungerer optimalt. Det gør det jo ikke, når vi har angst og stress. Fungerer det jo ikke skide optimalt. De to ting samarbejder ikke, som de kan gøre. Og der har vi brug for at hjælpe lidt for at komme tilbage i den tilstand, vi har været før. Og man kan sige, den tilstand kalder vi coherence. Og her på dansk har vi oversat den til en harmonisk tilstand. Der er ikke rigtig noget dansk ord, der dækker det samme, men det er det, vi har valgt at sige, at det er en form for harmonisk tilstand, en harmoni inde i os, vi søger. Det er ikke sådan, at vi så skal leve, vi skal bare være fredfyldt og harmonisk hver dag, sådan er det ikke. Fordi som jeg indledte med, så bliver vi bombarderet med alverdens ting og sager. Men det handler om, at vi et kan få nogle værktøjer, så vi kan minimere de stressreaktioner, og den effekt, det har på vores krop. Fordi når vi bliver angste og bliver stresset og oplever alt det, så dræner det vores kroppe for energi, og man sprøjter en masse hormoner ud. Og det kan man gøre rigtig meget ved, ved at gøre nogle simple værktøjer. Man kan sige, du kan sagtens komme i den her tilstand, harmoniske tilstand, via andre værktøjer. For eksempel gå en tur i skoven, eller meditere, eller gør et eller andet andet. Men det er bare ikke altid tilgængeligt for os, når vi har brug for det. Hvis man sidder og bliver helt vildt stresset, eller vred, eller frustreret, det er jo stress. Det er jo sådan nogle følelser, som påvirker os i forhold til, at det dræner vores indre batteri, når vi bliver vrede, frustreret, triste, utålmodige, alle de der. Det kan man sidde og blive i et møde, eller i en samtale, eller det kan man blive, når man interagerer med andre mennesker. Man kan egentlig også blive det over for sig selv. Og her er det bare vigtigt, at man lærer de her værktøjer, fordi man kan sgu ikke bare lige et møde gå ud og sige, hey, nu går jeg lige ud af døren, jeg skal fandme ud og gå i skoven en tur, fordi jeg skal bare fuldstændig helt ned på niveau nu. Nu skal jeg helt afstresse, og jeg vil slet ikke være her. Det kan man ikke altid bare gøre. Og det er ikke altid, man har lyst til, eller det kan også være, man ikke har en fucking skov, man kan gå i, eller det kan også være, man ikke bryder sig om at gå, når det er mørkt nu her. Nu bliver det også hurtigere mørkt. Det kan være, at man bare slet ikke kan lide det at gå ud, når det er mørkt.
Så det er vigtigt, at når man sidder i de situationer, når man ligesom lever, som vi, de fleste mennesker gør i dag, i en travl hverdag, hvor der er rigtig meget pres på, for at nå alt muligt på sit arbejde og sit privatliv, og få hele det her maskineri til at hænge sammen, så er det altså vigtigt, at vi kan hive nogle værktøjer som, op af vores rygsæk, som vi kan implementere her nu. Det vil sige, at man kan sidde og lave, sidde og bruge de her teknikker, vi lærer fra os, kan man bruge i møde, man kan bruge det i en samtale, hvor man tænker, man kan også gøre det før en samtale, men alt det kommer vi ind på her på fredag i alle vores andre workshops. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til på fredag at dele alt den her viden mere, fordi det er simpelthen så vigtig viden, og hvis man ikke har den, ja, så er det bare ærgerligt. Man kan virkelig, virkelig komme et rigtig godt sted hen ved de her værktøjer. Og det, der er godt ved de her værktøjer, det er, at de er simple, de er nemme, de er let forståelige, men deres virkning, deres påvirkning, deres evne til at transformere ind i os, den er virkelig kraftfuld, og den er stor. Og det er simpelthen så fantastisk at opleve. Og det er jo mega, mega stort over i USA. Det er ved at blive mere og mere udbredt i Europa. I Danmark er der stort set ingen, der taler om det. Men det skal nok vokse. Det tænker jeg i hvert fald, jeg vil gøre mit til at udbrede det her. Fordi der er så mange, der ikke ved det. At det eksisterer, og der er mange, der ikke ved, hvor godt det virker. Og som sagt, det er udelukkende forskningsbaseret viden og værktøjer, og så har vi også teknologi, vi bruger for ligesom at understøtte hele den her udviklingsproces og simpelthen få ændret de her mønstre, der er. For vi alle sammen opererer jo ud fra en eller anden form for tilstand, der er inde i os. Det er ligesom om, hvis man forestiller sig, at vi alle sammen har downloadet et eller andet type software. Og det er forskelligt for os alle sammen, for vi har jo ikke haft det samme liv. Vi har ikke haft den samme barndom, vi har ikke haft de samme forældre, vi har ikke haft de samme skolekammerater, vi har ikke haft de samme venner. Vi har intet haft, som har været ens og identisk. Derfor er de software, vi downloader inde i os, det har en eller anden bestemt form. Og det gør, at vi reagerer, og vi lever på forskellige måder. Det alle de her hardware-værktøjer giver dig, det er, at du lærer simpelthen at kunne downloade et nyt software ind i dig. Så du netop ikke behøver at agere ud fra det, du gør nu. Fordi det er ikke altid, at det er det mest optimale for dig, den måde, du har det lige nu. Og det er jo det, jeg tror altid, som jeg altid har sagt, at for mig er angst et udtryk for ubalance. Sjovt nok, det er det også. Men det er simpelthen en indikator for, at der er noget i dit liv, der skal justeres. Og tit og ofte, så ved vi egentlig godt, hvad det er, der skal justeres. Men det svære er at gøre noget ved det. Virkelig få implementeret de gode vaner. Det har jeg virkelig fundet ud af, for nu har jeg arbejdet med det her i 10 år. Og jeg kan selv komme ud af de gode vaner. Og glemme det, når det kører, og det går godt. Men jeg har også lært, hvor vigtigt det er ligesom at tage mit eget liv og mig selv 100% seriøst. Altså, hvorfor er det, at jeg ikke skal gøre det, som sikrer, at jeg har det godt? Som sikrer, at jeg kan leve det bedste liv, som jeg nu engang kan finde ud af at leve? Uagtet,
mine tics, mine små angstproblemer eller udfordringer, eller at jeg bliver hurtigt stresset, eller det er da min opgave at skabe de rammer, gøre det, der gør mig godt. Og det har jeg fundet ud af, at det er der kun én ting, eller det er der kun én person, der kan gøre. Det er meget sjovt nok. Og det tror jeg, vi alle sammen skal forstå. Altså også fordi, jeg simpelthen mødt så mange mennesker, som egentlig gerne vil ændre en masse. De gør det bare ikke. De får ikke konsekvent gjort noget. Og det er udfordring alle møder. Det er simpelthen at få gjort noget konsekvent, gøre noget, handle. Og jeg vil sige, hvis du er der, hvor du tænker, ved du hvad, jeg gad sgu godt at få noget ny viden, eller jeg gad godt at få nogle nye værktøjer, eller jeg gad sgu godt at høre, hvad Sofie og Grete de lige har på hjerte der på fredag, så skal du altså tilmelde dig den her workshop. Det vil være åndssvagt andet, og jeg skal nok sende et link herunder. Jeg skal nok sende et link. Jeg kan lige se, om jeg har det her. Ja. Så kan du i hvert fald... så kan du tilmelde dig på det link, jeg har her i kommentarerne. Jeg har lige sendt det. Men jeg synes, du skal tilmelde dig workshoppen. Som sagt er det en af de få muligheder, vi giver, som er gratis. Fordi vi synes, det er så vigtigt at give noget. Og vi har rigtig mange workshops. Det her, det kommer i en workshops-serie. Og det her, den gratis, er den første. Og jeg glæder mig så meget til at præsentere det. Altså, prøv lige at tjekke på det der link. Nogle gange, de der links, man lægger, så får man ikke de sidste bogstaver med. Jamen, det virker perfekt. Sådan der. Super godt. Nå. Men nu har jeg talt alt for længe, og vi skal også stoppe. Men jeg har faktisk lige købt et nyt kort, så jeg synes lige, vi skal trække et lille kort. Jeg har købt noget, der hedder Self Care af Cheryl Richardson. Jeg elsker sådan nogle kort her. Jeg kan rigtig godt lide sådan nogle kort her. Nu prøver vi lige at se, hvad vi får ud af dem. Jeg aner det ikke. Jeg har lige åbnet dem. Jeg aner ikke, hvad det er, det handler om. Jo, selfcare, men lad. Så i dag skal vi passe lidt ekstra godt på os selv. Vi skal tune lidt ind i os selv. Vi skal finde ud af, hvad kan jeg gøre for mig selv? Men faktisk kom den her lige til mig. Den var lidt sjov. Dude. Energy. Den kom lige, ikke? Vi sidder lige og taler om energi. Det var lidt sjovt. Og prøv lige at se. Det er en kaffe. Og jeg sidder også lige med min kaffe her. Jeg tror, det her kort, det var virkelig meningen, det skulle frem i dag. Ah, dejligt. Der står, at du skal prøve på at lade være med at please alle omkring dig. Ja, tak. Alle mennesker er rigtig mange mennesker til sammen, ikke? Du skal beskytte din energi. Og det er faktisk også det, vi taler om på fredag. Det er, hvordan kan vi egentlig arbejde med vores energi? Hvordan kan vi passe på vores energi? Når du har angst og stress, så er det rigtig, rigtig vigtigt. Det kunne ikke være mere vigtigt i dit liv, end at passe på din energi. Fordi når du har ting, der buller og brager, du bruger rigtig meget hjernen, så bruger din krop oceaner af energi. Og derfor bliver det ekstra vigtigt for sådan nogen som os. Hvad kan vi gøre for at passe på den energi, vi bare har? Den lille mængde energi, vi har. Hvordan kan vi passe på den? Fordi jo mindre energi, du har. Hvis du forestiller dig herinde, du har et indre batteri. Ligesom på en mobiltelefon. Er mobiltelefonen ladt helt op, eller er den
bede at gå ned på de 10% og blive rød. Sådan kan vi visualisere det inde i os. Og så tænke over, prøv lige at høre, min primære opgave i mit liv her nu, og for altid, det er, at jeg skal sørge for, at mit batteri er så opladt, som det kan være hele tiden. Da jeg selv fik den viden, og ligesom det lagde den, det gjorde sådan her, buff, der gik et lys op for mig. Fuck mand, vi er bare mennesker. Vi er biologiske organismer, vi er lavet af energi. Da det ramte mig, og den brik i mit puslespil bare faldt på plads, og jeg tænkte, fuck mand, det er jo det, der er galt. Det er i hvert fald en af de ting, der er galt, det er, at jeg har kørt mig selv så hårdt. Der var ingen i mit liv, hverken min mand, min mor, mine børn, mine veninder, mine bekendte, mine kollegaer, whatever jeg havde på det tidspunkt, der pressede mig og sagde, kan du så løbe stærkere? Jeg løb så fucking hurtigt, at jeg aldrig nogensinde stoppede op og slappede af. Jeg var i gang hele tiden. Hele tiden. Det var så sindssygt. Når jeg tænker tilbage, så tænker jeg, oh my fucking god, hvordan fanden gør man det mod sig selv? Så da det virkelig faldt på plads hos mig, at pas på din energi, så lagde det sig simpelthen på den her måde at sige, prøv nu at høre, jeg skal kigge på min energi i alle aspekter af mit liv. Jeg skal kigge på min energi i forhold til arbejdsopgaver. Jeg skal kigge på min energi i forhold til chef. Nu har jeg ikke nogen chef, men da jeg havde. Jeg skal kigge på min energi i forhold til kollegaer. Jeg skal kigge på min energi i forhold til samarbejdspartner. Jeg skal kigge på min energi i forhold til klienter. Jeg skal kigge på min energi i forhold til at lave workshops. Jeg skal kigge på min energi i forhold til mine relationer. Mine enkelte relationer til min mor, min mand, mine børn, mine veninder, bekendte osv. Jeg skal kigge på min energi i forhold til huslige opgaver. Handle ind, gøre rent, lave mad. Jeg skal kigge på min energi på alt. En ting er alt det, der tager energi, alt det, jeg gør, der kræver energi. Men hvordan får jeg så også fyldt energi på mig selv? Det var faktisk ikke særlig naturligt for mig at stoppe op og give ned. Det var slet ikke naturligt. Det var faktisk sindssygt naturligt. Og jeg følte egentlig i starten, at hvis jeg satte mig ned i sofaen og så et eller andet kageprogram, bageprogram, whatever, eller et eller andet program, realityprogram, whatever, et eller andet, eller hørte en lydbog, et eller andet, så synes jeg virkelig, hold kæft, hvor jeg bare spildte mit liv, fordi jeg vidste godt, der var 117 andre ting, jeg kunne gøre. Så det er virkelig, virkelig vigtigt. Og jeg kan slet ikke understrege det nok. Energi. Og det taler vi rigtig meget om på fredag. Energi. Hvordan er det, man sikrer en energibalance? Jeg kan faktisk lige løbe. Måske skulle jeg bare lige hurtigt løbe igennem. Vi skal tale om modstandskraft. Vi skal tale om energisystemer. Vi er jo, som jeg lige sagde, energisystemer. Det er altså, vi mennesker, vi laver energi, vi bruger energi. Vi skal oplade energi, det er det, vi er. Det glemmer vi nogle gange, at vi er biologiske organismer. Så skal vi tale om energibalance. Hvordan kan vi skabe mere harmoni og balance i det liv, vi har, i forhold til at oplade noget mere energi i vores indre batteri, så det ikke kun tapper, tapper, tapper. Og igen, når du har angst og stress, er det ekstra vigtigt, fordi de faktorer trækker bare energi automatisk ud. Og så alt det, vi måske ikke er bevidst om, tager også energi. Men det taler vi om på fredag. Vi skal også se en lille film. På fredag en meget kort film. Men den fortæller noget om følelsesmæssige stemninger. Vi skal nemlig tale om, det skal vi også tale om, følelsesmæssige stemninger. Så skal vi tale om følelser, energidrænende følelser, energifornyende følelser. Hvordan kan vi bruge det aktivt i vores liv? Hvordan kan vi blive mere bevidst om det? Og hvordan kan vi sørge for
hele tiden at styre rundt på det. Vi skal tale netop om det, det hele handler om, intelligent energistyring. Og vi skal også tale om selvbevidsthed. Vi skal lave et par øvelser sammen, som vi vil guide jer i, som vi laver sammen, som sagt. Og det er virkelig nogle fede, fede øvelser. Så skal vi... Så får I en selvreguleringsteknik med jer. En teknik, vi altid lærer som det første. Når vi ikke ved noget om noget, så er det den her øvelse, teknik, vi laver, som du kan bruge igen og igen og tage med derud i din hverdag og i dit liv. Og så det skal vi tale om. Og vi skal blive rigtig meget bevidste om, hvordan vi passer på vores energi. Så, for at slutte af, protect your energy. Det er så vigtigt. Ej, hvor er det også sjovt, det her kort, ikke? Energikortet lige kom i dag. Det er fantastisk. Jeg synes, det er derfor, jeg elsker de her kort, fordi det er så fucking magisk. Altid, når jeg trækker kortet, så var det lidt, hvordan passer det lige? Det er så vildt. Hvis man lægger mærke til det, men det handler igen om det, vi også skal tale om på fredag. Bevidsthed. Hvor bevidst er du over det, du gør? Over det, du tænker? Over hele din krop? Hvordan du fungerer? Hvor bevidst er du egentlig om det? De fleste af os er overhovedet ikke bevidste. Og det, vi skal tale om, det er alle de følelser, alle de ting, der dræner dig, som du overhovedet ikke tænker at issue, men som bare tapper dig, tapper dig, tapper dig, tapper dig. Og hvis du sidder et sted lige nu, og det ved jeg jo, I gør, nogle af jer, har angstanfald, føler hele tiden, man ligger med røven i vandskorben, så sign dig op til den her workshop. Altså, den er fuldstændig gratis, og du får så mange øjenåbner, og du får så mange gode ting med dig på den her workshop. Og jeg glæder mig. Jeg kan slet ikke få armene ned, fordi jeg glæder mig så meget til at dele den her viden med jer. Så jeg håber, at I kommer, og ses vi på fredag. Hej!